Herlev og Rungsted tørnede sammen søndag eftermiddag i Metalligaen, og det var hjemmeholdet fra Herlev, der kom bedst fra land. Maxim Popovic styrer pucken i kassen, inden det blev totalt Mathias Asperup show for hjemmeholdet. Først her to for en 10'er, Asperup op i hjørnet, powerplay scoring til 2-0. Rungsted slet ikke med i første periode. Det blev bedre i anden. Tim Daly med en hurtig scoring i anden periode, men det blev den eneste for Rungsted, 2-1 i toppen af tredje periode, inden Herlev kommer på 3-1, og det er altså igen Mathias Asperup, der konsekvent sender pucken ind bag David Grubak. 3-1 til Herlev, inden Rungsted kom tilbage i opgøret. Gode muligheder i tredje periode, inden Gustav Gren sætter første scoring i sæsonen. Rungsted satser hele butikken, tager David Grubak ud ganske kort før tid. Sætkov sætter den på mål, og Lukas Andersen styrer pucken i kassen. 3-3 giver altså en overtidsperiode, som Herlev slår kapital af. Mathias Asperup fuldender sit hattrick, skøjter ind foran Grubak og sætter pucken i kassen med baghånden. Mathias Asperup med hattricket, altså hans fjerde sæsonscoring i denne sæson.